Hvad skete der? Hvor er jeg? Hey, du der! Kom tilbage! Jeg vil snakke med dig! Dude, Red Knight, du må ikke forlade mig! Bro, hvem er du? Bro, kom tilbage, jeg beder dig, please! Du kan ikke bare gå væk! Hey, dude, nu stopper jeg det altså! Shit, jeg slår ham ihjel! Hallo? Undskyld. Hvem er du? Mig sabroso. Mig. Du må være okay. Er du okay? Ja. Yeah. Du ligner ikke helt okay, altså cykler i lige fald. Hvor er vi? Smooth. I krogen. Du ved det ikke. Ja. Jeg ved det ikke, altså jeg gyngede bare simpelthen, og så kom jeg herind, da jeg faldt. Fendi, lad mig lige prøve noget, okay? Okay. Det var da mærkeligt. Hvor er han? Wow, hvordan er det sket? Undskyld mig. Hvad? Nej, det kan du godt glemme alt. Det kan du godt glemme alt, der bliver ikke. Læg for livet! Nej! Herren! Okay, jeg har en plan. Okay, I må være stille. Okay, så. Jeg gynger og sparker ham. Så forsvinder han. For så falder han jo. Okay. Der er han. Han er lige der. Den umske slyngle. Okay. Jeg håber ikke, det her bliver for galt. Holy shit. Det blev for vildt. Jeg var ved at falde. Nej. Au. Wow. Jeg tror, jeg fik dig!